I den her video, der vil jeg vise, hvordan vi starter op på Breezebag fra Petit Knit med strømpepinden. Hvis du hellere vil starte op med teknikken Magic Loop, så skal du ind og se videoen på opstart på French Market Bag. Der starter jeg nemlig op med Magic Loop i stedet for strømpepinden. Men i den her video, der vil jeg altså prøve at filme det på strømpepinden. Så jeg har 5 strømpepinde klar her, og så har jeg 7 markører i en farve og en 8. i en anden farve. Og den er en anden farve, fordi at så kan jeg finde min omgangsstart, når jeg strikker rundt på de her strømpepinde. Jeg starter med at skal bruge de 4 af de her pinde, og der skal jeg slå 2 masker op på hver pind, altså 8 masker i alt. Så jeg tager en pind her og starter med at lave en lykke, som er min første maske. Sådan der. Og slår en maske mere op på den pind. Så tager jeg fat i den næste pind. Slår 2 masker op på den. Jeg lægger den sådan ind over den pind, jeg lige har slået op på. Og slår 2 masker op på den. Finder en pind mere. Lægger den ind over. Og slår 2 masker op på den. Og finder den sidste pind her af de 4, jeg skal slå op på. Og slår 2 masker op på den. Så nu har jeg altså slået 8 masker op, der sidder fordelt her på 4 pinde. Og jeg vil lige sige, her lige i opstarten, der har man altså bare pinde og markører over det hele, og det virker fuldstændig umuligt. Men allerede efter et par omgange, når der kommer lidt flere masker på, så er det altså noget nemmere at finde rundt i det her. Allerførst så skal vi have samlet det her til en ring og strikke en omgang ret over alle masker. Så der skal jeg have fat i den 5. pind, og så vender jeg lige det her, sådan så at vrangsiden af opslaget vender ind mod mig. Sådan der. Og så tager jeg den pind, som jeg først slår masker op på, altså denne her, og vender op sådan her, sådan så at retsiden af opslaget er ud mod mig nu. Så tager jeg fat i mit garn og strikker de her 2 masker over på den pind, jeg har, der ikke er nogen masker på. Og lige nu, der kan det godt lige være lidt svært at se, hvor ens omgangsstart er, når man begynder at strikke rundt her. Så lige på den første omgang, der tæller jeg bare mine 8 masker, så jeg ved, hvornår alle masker er strikket en gang. Jeg strikker altså 2 masker hen på den pind uden masker på. Sådan der. Så har jeg den her løs. Så går jeg videre til den næste pind i rækken, der sidder her. Og strikker de 2 masker hen på den pind, jeg nu har uden masker på. Og sådan fortsætter jeg indtil at alle 8 masker er strikket en gang. Så fik jeg strikket alle 8 masker en gang, og nu skal vi altså til den her omgang, hvor at vi første gang skal have sat nogle markører og lave nogle udtagninger. Jeg tager fat i den næste pind i rækken her, og så skal vi strikke en ret, sætte en markør, lave en udtagning. Så jeg strikker en ret, og så tager jeg fat i den markør, jeg har, der har en anden farve, sådan så at jeg har styr på, at det her, det er altså min omgangsstart, der ligger ved denne her pind. Så skal jeg lave en udtagning i længden, og hvis vi lige kigger her, så ligger den her. Den ligger jeg over min venstre pind. Jeg samler den op med højre, fordi jeg synes det er nemmere, men den skal altså sådan så at venstre pind kommer ind forfra. Sådan der. Og så strikker jeg den drejet ret. Så skal jeg igen strikke en ret, sætte en markør og lave en udtagning. Og her på den første omgang, der er det jo så den sidste maske på min pind her. Så jeg strikker en ret, finder en markør frem, sætter den på, og så skal vi lige have en udtagning på pinden her. Og det gør jeg lige ved, at jeg lægger den 5. pind, den lægger jeg lige væk. Og så tager jeg den næste pind i rækken her,
så er det lidt nemmere at få fat i den her lænke her, der ligger mellem de to pinde nu. Så vi kigger, den ligger der. Løfter den op med min højre pind. Tager venstre pind forfra. Sådan der. Og strikker den drejet ret. Så nu har jeg altså 4 masker, 2 markører på den her pind. Så skal jeg videre til den næste pind, som jeg allerede har fat i. Tager den løse pind, strikker en ret, finder en markør frem, og sætter den på den højre pind, og så skal vi have fat i en lænke her. Den ligger her. Sætter min venstre pind forfra ind. Se, nu går det galt med de her pinde, der gerne vil forrest i kameraet. Og strikker en drejet ret. Strikker en ret, der nu er den sidste maske på pinden her. Og så lægger jeg den her pind væk, imens at jeg sætter en markør på. Tager fat i den næste pind her, så at jeg kan finde min lænke. Fordi den nu ligger imellem de her to pinde. Den ligger altså her. Løfter den op på den venstre pind. Og strikker den drejet ret. Det er altså noget lidt stramt noget her på den første omgang. Sådan der. Så har jeg igen 2 markører på pinden og 4 masker. Og er nu nået til den her pind, som jeg allerede har fat i, hvor der sidder 2 masker på. Tager den pind uden masker. Strikker en ret. Sætter markør, laver udtagning. Og det fortsætter jeg altså med, indtil at jeg har været alle 4 pinde igennem her. Så nåede jeg rundt på den her første omgang med udtagninger, sådan så at jeg nu har 4 masker på hver strømpepind og 2 markører på hver strømpepind. Og det er altså den omgang, som jeg synes lige er den sværeste at komme igennem, så vi kan godt slappe lidt af nu. Det bliver nemmere fra nu af. Nu skal vi strikke en omgang, hvor vi strikker alle masker ret, og jeg har den første pind her, hvor at min markør har en anden farve, så at jeg ved, at når jeg når til den pind, så har jeg altså været omgangen rundt. Men nu vil jeg bare strikke alle masker ret her på en omgang. Så fik jeg strikket en omgang, hvor jeg strikkede alle masker ret, så jeg har altså stadigvæk det samme maskeantal her i mit arbejde. Jeg er igen nået hen til den pind, hvor jeg har en markør i en anden farve, som altså indikerer, at min omgangsstart ligger ved starten på denne her pind. På hver anden omgang, der skal vi strikke udtagninger, så det skal jeg på denne her omgang. Og når vi strikker udtagninger, så strikker vi hen til markøren, flytter markøren hen på højre pind og laver en udtagning i længden. Så jeg strikker ret hen til en markør, flytter markøren til højre pind og laver en udtagning i længden ved lige at løfte den op her med højre, gå ind forfra i den med venstre og strikker den drejet ret. Sådan der. Strikker videre til næste markør. Flytter markøren fra venstre til højre pind og laver en udtagning i længden. Og sådan fortsætter jeg hele vejen rundt på den her omgang, og så har vi en omgang, hvor vi strikker alle masker ret, og en omgang med udtagninger igen. Så altså de 2 omgange, vi skifter imellem, indtil at vi har alle de masker, vi skal have i vores arbejde.